Hvem er jeg? Jeg hedder Camilla Clausen, og jeg er blevet 50. Jeg bor på Frederiksberg, har 2 store børn. Jeg har altid beskæftiget mig med mennesker, adfærd, relationer. Tidligere arbejdede jeg internationalt med forretningsudvikling, mennesker, salg. De sidste 8 år som selvstændig har jeg arbejdet med kærlighed, udvikling, selvudvikling, etik. Jeg har for 10 år siden taget en coach-mentor-uddannelse, en 2-årig coach-mentor-uddannelse. Jeg har brugt et helt år på at arbejde med mig selv, for ligesom at blive fri for mine egne traumer, mit egen historier, således at de ikke er med til at influere, når jeg arbejder med mine klienter. Jeg er traumaterapeut, kærlighedscoach, jeg er tankefeltterapeut. Jeg har en grunduddannelse i metasundhed. Det vil sige den her mellem sammenhængen mellem følelser og kroppen og sindet. Jeg har læst filosofi, psykologi. Jeg er instruktør i mindfulness. Jeg laver foredrag på kræftplatformen i kommunerne. Jeg arbejder som frivillig i kræftens bekæmpelse, også hvor jeg holder foredrag og hjælper mennesker med deres udfordringer. Jeg elsker det, jeg laver. Jeg elsker at være med til at sprede noget mere kærlighed ud i verden. Det er det, jeg føler er min opgave. Og jeg vil elske at hjælpe jer, til at få mere kærlighed ind i jeres liv. Velkommen hos mig.